Livet er fantastisk. Hver dag har vi 24 timer, og så er det op til os at fylde dem ud. Vi lægger planer, vi drømmer, vi opgraderer, nyt hus, ny bil. To bliver til tre, måske fire, fem, seks. Alt skal være større og bedre, og vi vil altid have mere. Jeg knoklede for at opgradere min bankkonto, mit hus og min bil. Så meget, at det sugede passionen, energien og glæden ud af mig. Jeg havde travlt, og når arbejdsdagen var over, var jeg så flad, at jeg bare eksisterede. Jeg udskød mine drømme med argumentet, jeg gør det, når jeg har tid, og jeg gør det, når jeg har nok. Sandheden var, at jeg aldrig ville få nok. Mere vil altid have mere. Jeg levede ikke. Jeg eksisterede bare i hamsterhjulet. Og den ene dag tog den anden. Vi vil have flere penge, så vi kan købe flere ting. Vi stræber altid efter større, bedre, mere. Det er definitionen af succes. Det var også min. Indtil min verden blev smadret. Det, der er sket, det er, at min kraft har taget et hop, og jeg har rigtig mange smerter nu. Det lærte mig, at livet ikke er en selvfølge. At helbredet ikke er en selvfølge. Og da jeg spurgte mig selv, hvis det var mig, der døde i morgen, ville jeg så føle, at jeg havde fået det bedste ud af det? Mit svar var nej. For mens jeg havde jagtet min definition af succes, større, bedre og mere, der havde jeg udskudt min drøm. Og da min mor døde, blev livet skrøbeligt. Det eneste, vi sikrede, det er nu. Ingen ved, hvad der sker i morgen. Livet burde være verdens bedste historie, og hvis jeg døde i morgen, så er mit mål at sige, at jeg fik det bedste ud af det. Det er succes i min bog. Så jeg besluttede mig for at grine noget mere, tage på flere eventyr og gøre ting, der gav mig følelsen af at være i live. Tag nogle flere chancer. Med andre ord, jeg vil leve livet, så det kan mærkes. I dag er det min fødselsdag, og i dag begynder rejsen mod min succes. De næste 52 søndage vil jeg dele rejsen med jer. Om 52 videoer senere, søndag den 13. marts 2022, igen stiller mig selv spørgsmålet. Hvis jeg døde i morgen, vil jeg så føle, at jeg har fået det bedste ud af det? Så er mit mål